God eftermiddag. I dag vil jeg binde endnu en tørflue. Og endnu en gang en tørflue, som jeg selv har rigtig, rigtig mange eksemplarer af i min boks. Den hedder Myren, og er sådan set en super invitation til, hvad skal man sige, alt muligt forskellige sådan nogle landinsekter, der drætter i vandet, og som ligger der i overfladefilmen, og som går under kategorien ikke særlig stort og sort. Og dem er der rigtig, rigtig meget af ude i naturen. Den hedder myre, fordi den sådan oprindeligt er bundet, så, hvad skal man sige, og mest alt ligner en myre, men den kan som sagt gå for at være en hel masse forskelligt. Og det er nok også det, som er den her flues helt store styrke. Det er en helt, helt vildt eminent, specielt stallingflue, som jeg har fanget oceaner af fisk på, både i Grindsted og i hvad skal man sige, Gudenåen, dengang den er stadig spillet, men særligt også i Norge og Glomma har jeg fanget virkelig, virkelig mange fisk på den her. En flue, som jeg, når jeg tager på tørfluefiskeri, aldrig nogensinde tager afsted uden. Godt. Tager tråden og binder på her, sådan som vi plejer, og så kører stille og roligt ned over krogen. Indtil vi er ned til ved krogbøjningen. Her binder jeg faktisk en lille smule længere ned, for vi skal bunde noget skum ind, og det kommer til at virke bedst, hvis det er bundet en lille smule længere ned. Godt, så langt, så godt. Så tager jeg noget skum her. I nævner, hvad vi skal bruge til den her flue. Vi skal bruge noget sort skum. Vi skal bruge noget sort flyrod dubbing. Flyrod dubbing er det dubbing, jeg holder allermest af til tørfluer. Så skal vi bruge nogle sort tørfluefjer. Noget crystal flash i pearl. Og så måske skulle jeg lige sige et enkelt ord omkring det her med tørfluekroge. Altså generelt så vil jeg sige, at til mit tørfluefiskeri, så binder jeg udelukkende med Chemco. Chemco er fantastisk. Jeg har et meget, meget bredt og meget, meget super, super arsenal af tørfluekroge. Den jeg binder på lige her, og som jeg også binder superpuppen på, og faktisk stort set næsten alle mine tørflue, det er en, som hedder 900BL. TMC 900BL. Og grunden til, den hedder BL, det er fordi, som I kan se på den her, så har den ingen modhage. Så man slipper for at klemme sin modhage ned, fordi de, ja, i hvert fald hvis man fisker hjemme, så i 9 ud af 10 tilfælde, så vil man sætte sin fangst ud igen. Så 900BL'eren er rigtig, rigtig fed. En anden krog, som jeg bruger en del lægge, den hedder 206BL, også fra Chemco. Begge to fuldstændig sublime kroge til det her tørfluebinding. Simpelthen fordi det er relativt lette kroge, som stadig er tilpas kraftige i godset, så de også kan holde til en ordentlig fisk. Grunden til, at jeg binder på den, man kan sagtens få masser af tørfluekroge, som er meget tyndere i vejen end den her, som sikkert vil være fint til danske forhold, men hvis jeg nu skal til udlandet, for eksempel har et par gange med New Zealand og sådan nogle ting, Slovenien og sådan noget, så kan man sgu lige så godt binde på nogle kroge, som stadig har letheden, men som samtidig kan holde til, hvad skal man sige, skulle man komme til varme og himmelstrøm, hvor der er nogle større fisk. Godt, og det kan 900 er ufattelig stærk. Fed krog. Binder mit skum ind her. Og det binder jeg sådan set for at være sikker på, at det sidder godt fast, så binder jeg det lige hele vejen opad her, så vi kan se. Så binder jeg det lige lidt længere ned end til der, hvor den sådan set. Det der sker med sådan skum her, når nu jeg binder det fast, det er sådan set, at jeg trækker en masse luft ud af det. Det gør sådan set ikke så meget her i starten. Det er vigtigt, at det sådan set bare har luft i sig, når vi skal til at bøje det fremover. Senere hen. Godt. Sådan der. Så skal jeg bruge min sorte dubbing. Den nuller jeg simpelthen på, sådan så at jeg kan styre præcis, hvor meget jeg har af den, og hvor det skal ligge hen. Så laver jeg sådan set to små knolde her. Dubbing. Fordi det skal lige myre, så derfor skal vi have dubbingen i sådan to små, hvad skal man sige, forhøjninger nærmest. Så der har vi den første knold. Så laver jeg den anden knold længere op ved selve øjet.
Så den der. Når jeg så har gjort det, så tager jeg simpelthen skubbet, holder hen over, og binder ned. Sådan der. Det, som er med sådan noget skum her, det er, at man kan trække lidt i det, og så klippe af. Sådan, så man får, hvad skal man sige, så lille indbindingspunkt som muligt. Så skal man jo så bare være sikker på, at når man klipper af, at så har man bundet det godt nok fast. For har man ikke det, så har man balladen, når man gør det her. Så laver jeg en whip finish. Strammer ned. Klipper af. Og så binder jeg sådan set et nyt indbindingspunkt her midt på. Der. I kan se, så har vi sådan set fået en todel krop af noget skum, som flyder rigtig godt, af noget flyride, som også flyder rigtig, rigtig godt. Og her i midten, det er så her, vi skal til at have lidt mere ballade. Det første, vi gør her i midten, det er sådan set at binde et hackle ned. Der er det vigtigt at finde en hackle, som har den rigtige størrelse. Og der kan man sådan lige prøve sig frem her og sige, okay, det der kunne sådan set egentlig godt være meget passende. Lad os prøve at kigge, om det passer hele vejen ind. Det. Ja, det er jo lige det korteste. Jeg tager lige det andet her. Og se, hvordan det overledes. Det der ser bedre ud. Så jeg tager mit sorte tørfluehackle her. Og så binder jeg det ind, sådan, så det vender omvendt af, hvad det plejer. Så det vender med den blanke side ind mod mig, fordi så når vi tørner det, så vil det betyde, at fiberne kommer til at vende fremad. Og det er det, vi gerne vil have, når vi vender tørfluer. Nu er jeg bundet det fast. Klipper hackle-stammen af her. Sådan der. Og så tager vi lige en lille smule flash her. Jamen, jeg har sådan en ordentlig bund, for jeg var så heldig på et tidspunkt at finde en eller anden gut i Mexico, som havde sådan noget her liggende i nogle meter varer, der var kæmpe, kæmpe store. Jeg ved ikke, hvor fanden han havde fået det fra, men vi købte i hvert fald en ordentlig røvfuld fluebinding af ham, for det er bare ingenting, altså. Det var sjovt godt sidde i kørestol og bande fluer til turister, men det var sådan set det, han lavede. Han kunne ikke fiske selv. Godt. Så tager jeg sådan en 6-8 strå af det her. Og binder ned. Her ovenpå. Og det binder jeg selvfølgelig ind, sådan så at, hvad skal man sige, at jeg har bundet den i midten. Fordi så bliver det her hængende rigtig godt fast. Sådan der. Så tager jeg de her to bunder her, holder sammen og lige binder ind, sådan så de vender lidt mere bagud, lidt mere ensformigt den samme retning. Det her, det skal ligne vingen, så det her, det skal ligne sådan en flyvemyre, og så skal det her være vingen på den her flyvemyre. Så klipper jeg det af, det blev en lille smule for langt, det der. Jeg klipper det lige lidt mere af, sådan der. Det skal bare lige være nogle stråler, som sådan lige står op der, sådan super. Så tager jeg hæklet her. Og tørner. Det tørner jeg bare sådan en 3-4 gange eller noget i den stil. Binder det ned. Sådan der. Holder lige alle fibrene godt tilbage. Sådan der. Sådan der. Klipper hacklet af. Laver en whip finish. Prøver at undgå at fange nogle hacklefiber. Det er lidt svært, men prøver at undgå det så vidt det er muligt. Så tager jeg lige og sætter min saks i her, fordi så kan jeg sikre mig, at jeg i hvert fald ikke med den sidste knude, der fanger alt for mange hackelfibre, strammer ned. Og så har jeg sådan set lavet et stykke lille myre, bestående af Flyride, et whiting tørflugemærke, som flyder fantastisk, skum, som flyder fantastisk, og så har man en super, super fin lille imitation af alt muligt forskelligt skrammel landinsekter, som kunne forvilde sig på. Den her kan i princippet også godt lide en lille bille eller alt muligt andet jo også. Og den fisker helt fantastisk.
Så tit på de dage, hvor man er sådan lidt i tvivl om, hvad fanden er det egentlig, fiskene spiser, og der er ikke rigtig nogen sådan voldsom klækning i gang, men fiskene ringer alligevel sådan rimelig moderat over det hele, så kan det meget nemt være landinsekter, de simpelthen de spiser på, og så er den her super, super. Her har jeg bundet den i en størrelse 12. Som udgangspunkt, så fisk er ofte den her, oftest i en 14 eller en 16. 12 er det simpelthen bare for, at det bliver nemmere for jer at se, hvad fanden det egentlig er, jeg foretager mig. En lille fin flue. Myren fisker fantastisk. Nem at binde. Det er vigtigt, når man vælger sit skum, forresten, det glemmer jeg måske lige sige, at man sørger for at tage noget, der indeholder så meget luft som muligt, så det skal helst være, hvad skal man sige, så blødt som muligt, for jo blødere skummet er, det større luftceller er der i. Så hvis man får sådan noget skum, som virker sådan rigtig, rigtig hårdt at mase på, så er det ikke ret godt, for så er der ikke så meget luft i. Så køb noget skum, som der er så meget luft i som muligt. Det her, som jeg bruger, ved jeg sgu ikke helt, om man kan få mere, men det er i hvert fald noget, som, hvad skal man sige, var skåret ud i sådan nogle små strimler til den her flue, der har jeg så selv. Jeg ser, det her, det er faktisk den, jeg har klippet af, så den passer lidt bedre i diameteren til lige præcis den her flue. Den er super, super skum, så kan I finde det her skum, som er skåret ud i strimler, der ligger sådan fire, hvis I forestiller jer fire sådan her i en pakke, så køb for guds skyld noget af det, fordi det er helt fantastisk til at lave tørre flue af. Helt fantastisk til at lave nightskaterne af, og sådan nogle ting for eksempel. Men, bum bum bum, det var ungerne for nu. Et styks myre.